Hej, tak fordi I kigger med. Når jeg har modtaget jeres skræddersyede altansejl for rollcovers, skal det monteres, og det vil jeg lige vise jer, hvordan I gør. Man starter på midten af altanen, og for at det ender rigtigt ude i hjørnet, så kan man lige tælle, hvor mange trammer der er derude. Og i det her tilfælde er der 10 trammer talt fra midten af, og hvis det er et lige antal, så skal man starte med at flette altansejlet inden om den første tramme. Er det et ulige antal, så skal det selvfølgelig startes med at flettes udenom. Når man har fundet ud af det, så er det egentlig bare at gå i gang. Så vi fletter altså inden om den første her. Og den næste. Så er det egentlig bare at køre derud af. Sådan der. Så er det den rigtige vej rundt om hjørnet herude. Så er det bare at fortsætte indad. Så er det egentlig bare at fortsætte her hen mod enden af altanen. Og der skal den lige på den sidste tramme her, skal den vende på ydersiden. Og så kører den rundt her på indersiden. Så tager man lige stroppen her og kører rundt om den tramme og sætter stroppen ind i spændet. Nu spænder jeg det ikke hårdt, fordi jeg skal lige over og kigge herover. Jeg har nemlig sat et mærke på midten af dugen, et lille tapemærke, man kan pille af, og det mærke, det skal være ude for midten af altanen. Og når det er det, så sidder det fuldstændig lige. Det gør det faktisk stort set nu. Så er vi egentlig klar til at flette den anden side. Det foregår på samme måde, som vi lige har gjort. Jeg vil lige trække det igennem her. Og ud og fange hjørnet herude. Stramme lidt op. Kører jordstråppen rundt om den nærmeste tramme. Og ind i spændet. Nu er vi lige lidt for langt over i den anden side. Det kan man igen se på midtermærket er for langt herover. Så der skal altså lige slækkes et par centimeter. Sådan, så kom det med rundt. Inden om den nærmeste tramme. Ind i spændet. Bare spænde godt til. Så sidder det fuldstændig stramt og perfekt. Nu er du færdig med at montere dit altansejl. Jeg opsummerer lige. Midtermærket skal sidde ud for midten af altanen. Og får du ender rigtigt ude i hjørnet. Så hvis du har et lige antal trammer talt fra midten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
skal du starte med at flette indenom, og er der et ulige antal, skal du starte med at flette udenom. Så fletter du dig nedad ind til husmoren, hvor du strammer godt til spændet. Så sidder altansejlet, som det skal. Her har du altså ikke nogen ringe og plastikstrips eller snore, du skal binde, som gør det besværligt. På den måde her er det enkelt, nemt og hurtigt at få det perfekte resultat. Tak fordi I så med, og rigtig god fornøjelse.